Her har vi Foxy, en dværgpinscher, som havde mistet ædelysten og som havde været rigtig skidt siden dagen før. Vi besluttede os for at tage et røntgenbillede, og det er det, I kan se her. Det er brystkassen, vi har her. Og den mørke streg her, det er selve luftrøret. Og så har vi hjertet, der sidder her. Og herude har vi maven med leveren og tarmene. Og så kan vi så se spiserøret, eller det kan vi faktisk ikke se, men spiserøret det løber lige over luftrøret. Og der har vi så en udfyldning, der sidder lige over, eller lige efter hjertet, før at spiserøret går ind i maven. Og der kan vi se en udfyldning, der har samme farve som hundens knogler, så vi formodede, at det måtte være et lille knoglestykke, der sad fast. Og lige til slut her vil jeg vise jer en mikrochip, hvordan den ser ud på et røntgenbillede. Vi gik videre til at lave en kikkertundersøgelse, og her der ser I faktisk det lille knoglestykke ligge i spiserøret. Og helt nederst i billedet, der kan I se min tang, som nu åbner sig, og som griber fat i det fremmedlegeme, der lå i spiserøret. Og så bliver det lige så forsigtigt lirket fri og trukket op igennem spiserøret og til slut ud igennem munden. Det er ikke altid så nemt at få fat i sådan et fremmedlegeme, men her gik det rigtig, rigtig fint, og her til slut ser vi, at det lige så stille og roligt bliver lirket ud af munden på hunden, og der har vi synderen. Foxy blev rigtig hurtigt frisk igen og klar til at knurre af os. Hvis du vil lære mere, så gå på vores hjemmeside dyrlæge.dk under artikler.